Vi har mødt Anders Agger og fotografen Mingo til en snak om deres nye fælles bog Kærlighed, hvor der også er medbragt spørgsmål fra læserne. Men allerførst melder spørgsmålet sig om, hvorfor netop en bog om kærlighed. Kærlighed, og det tror jeg nok, vi har hørt om før. Og vores svar er jo så, at nu sidder den fint. Nu gør den endelig noget rigtigt. At der måske hvor vi anede ikke, hvad det var, vi kiggede ind i for et år siden, da vi begyndte at lave bogen. Men måske netop lige nu her og i dag, hvor vi har mundbind på mere end nogensinde, har det været meget fint at kunne lave en bog, som egentlig handler om noget, der er så anti-covid og anti-sexistisk og anti-alt muligt 2020, som jo er et vanvittigt år. Og som egentlig bare grundlæggende handler om, at vi har kørt rundt i Danmark og har prøvet at se, om vi kunne finde nogle kærlighedshistorier, som var universelle og beskrivende og alt muligt. Og jeg bliver nødt til at sige, nu er Kåre Kyst her jo ikke. Det er han bare ikke. Nej. Og det er også et spørgsmål, om vi havde haft råd til ham. Formentlig ikke. At jeg vil jo godt sige, at det er grund til, at den her bog på 300 eller anden side er her i dag. Det er jo nok på grund af dig, fordi du har dimset rundt i den verden noget tid. Og så gik du jo som en hund og skubbede til mig og sagde, lad os nu få lavet en bog. Og jeg sagde nej. Jamen, jeg kunne ikke drikke mere kaffe på det tidspunkt. Jeg var simpelthen nødt til at komme med et nyt forslag. Så, nu gik der en lampe. Jamen, det gør der nogle gange i de bedste tv-produktioner. Nu rejser Morten. Ah, nu tænder den igen. Nu kommer den igen. Mm. Det er det, de kan i Kina. Ja. Nå. Jamen, det er rigtigt. Altså, jeg foreslog det på et tidspunkt. Du var jo så, rar at hjælpe med et andet bogprojekt for faktisk noget, der ligner 10 år siden. Og det er jo altid godt at have et bogprojekt kørende. Sådan har jeg det lidt. At det så skulle tage så lang tid at overbevise dig om, at det var en god idé, ja. Det var jo sådan en anden sag. Ja. Men altså, det er jo lige meget, at ting tager tid, hvis de er værd at vente på. Og nu anmelder jeg igen. Det er en rigtig frisk anmeldelse af ham, der er med til at lave den. Det er jeg ikke bange for. Men den er her, og vi kan jo lige så godt være ærlige. Altså, vi hader den jo ikke. Eller vi kan vel sige i hvert fald, at vi har gjort det bedste. Alt det bedste, vi kan. Og så er vi helt med på, at der er nogen, der måske ikke synes, det er det bedste. Men vi kan godt mærke derude efter 2-3 dage, at der er virkelig mange, der har købt den. Og det er vi virkelig glade for. Vi har lige været nede og signere i bog og idé her i Ringkøbing, hvor der var kø udenfor. Vi kunne ikke finde ud af, om det var ind til toilettet, eller om det var ind til os. Men der var en fornemmelse af, at kærlighedstemaet måske er slået an. Og derfor tror vi også, at den måske har en chance derude, fordi at vi synes, at det er et fint indblik i 20 ret vildre historier fra altså de største popstjerner på Island. Til Sæding, lidt uden for Skjern, hvor Vita og Hans Fyrstenborg bor. Og nu peger jeg den vej ud af. Anders Jørgen Dolleris, han bor herude. Nu er det jo sådan her, at det er totalt low-budget tv. Det er på en eller anden måde, hvad hedder det der, kan du huske det der julekalender? Hvor man tager et skilt frem? Nej, julekalender med, hvad hedder det, De Nattergale. Hvad hedder den der tv? CBC. CBC, ja. CBC. Jeg kan sgu ikke huske det, men det rendede. Der var en eller anden. Men, altså man kommer ikke udenom, at noget af det, folk i hvert fald indtil nu er faldet over, det er Mingo Nørjers foto. Og jeg har faktisk, fordi han er beskeden mand, jeg har bedt ham om at tage nogle af dem med, fordi jeg kunne godt tænke mig at høre, hvis du skal vælge i bogen. Ja. Nu tog du den der væk. Hvad så? Er der så et af de der fotos, som du har en særlig historie med? Det er der sikkert. Jeg skal jo vælge. Jeg har jo ikke noget valg. Nej. Præcis ikke. Jeg kan rigtig godt lide det her, som er Signe Bjerregaard Rid, som tilfældigvis er, eller det er faktisk slet ikke særligt tilfældigt, men som er kæreste med Daniel Ryge, som har siddet i fængsel i Syrien i rigtig, rigtig mange dage. 398, tror jeg, ja. Det var. Og på et tidspunkt under interviewet, der får Signe sagt, at nogle gange så ser hun Daniel, altså mens de er adskilt fra hinanden. Altså hun ser ham simpelthen i spejlinger og i vinduer og rundt omkring. Og da jeg hørte det, der fik jeg simpelthen bare enormt meget lyst til at se, om man kunne
på en eller anden måde gengive det. Og det var det her billede, der kom ud af det. Men vi er enige om, fordi jeg var der ikke lige, da du tog det, men at... Nej, for en gang skyld ikke. Nej, men det er fordi det har vi har jo været sammen og siddet i den samme bil og, ja, og mødt de samme folk. Men det her, det er taget hjemme i dit studie, ikke også? Det jo, er ikke, ja. Det er simpelthen taget i hjemme på... Men hvor er Daniel henne, da du tager billedet? Fordi det, for mig ser det ud som om, at han ligesom er... at du har photoshoppet ham ind. Der rent faktisk er noget af Sines hår, som går ind over Daniels ansigt. Fordi Daniel, han sidder i virkeligheden bag mig, da jeg tager billedet imod Sine. Så det er en spejling? Så det er en spejling. Ligesom Sine oplevede det nogle gange, den måde hun så ham på. Okay. Var det også den historie egentlig? Altså hvis nu vi går ind i dem, eller bare lige tager dem som et rids, er det fotomæssigt den historie, hvor du tænker, at her var der allermest at gå med, eller hvad? Jeg har faktisk været overrasket over diversiteten i de historier, vi har fundet, i de personer, vi har fundet. Og jeg synes, at hver historie har haft muligheder for at blive løst på sin egen måde. Og det gik jo lynhurtigt op for os, at de netop var så forskellige, og at vi på ingen måde skulle til at lave et eller andet, at de skulle have en ens baggrund. Altså, det fandt vi jo super hurtigt ud af, at hver historie var helt sin egen. Og det, det har bare fungeret, synes jeg. Nu så jeg, at du havde, Vita og Hans Fyrstenborg. Ja, præcis. Fordi det var også et af de par, som vi møder relativt sent. De bor på en gård, lidt uden for Skjern, i noget, der hedder Sæding, tæt på Rækkemølle. Så ved vi alle sammen, hvor det er. Og de blev også på et eller andet niveau et billede på det, vi gerne vil med bogen, nemlig at prøve, som Mingo siger, at bevise diversiteten. Og at det ikke altid er den larmende kærlighed, som måske som det er måske den, man hører. Men at der er mange derude i de små huse, som lever fine, fremadrettede liv, men som jo nok ikke altid står frem med det. Og de var virkelig overrasket, da vi begyndte at ringe til dem og sige, at vi godt kunne tænke os at lave en historie om folk, der har været sammen i 46 år. De har 6 børn. 6 børn. Og 6 velsignelser. 6 velsignelser, som de siger. Og det er jo bare lige til det billede der. Og i øvrigt det her billede, som er åbningsbilledet, som er taget ude på markerne omkring slægtsgården, hvor Fyrstenborg, som Vita og Hans stadigvæk bor på. Men det var altså indskudt sætning. Altså det var jo også dem, der blev omtalt i TV2. Er det ikke korrekt, at du... Jeg vil simpelthen i morgen TV. Ja, i morgen TV, præcis. Ja, det er jo ikke slem. Din kanal, det ved jeg godt. Det er slemt. Det behøver du ikke at gøre rundt i. Men er det ikke rigtigt, at så blev han senere på Facebook spurgt om, hvorfor, altså om han havde været i morgen TV? Nå. Og så svarer Hans. Kan du huske, hvad han svarer? Nej. Jamen han svarer, ja, de skulle have sådan et rigtig kedeligt par. Ja. Det har de brug for. Ja, og det var også. Det var også. Men starten af den historie, det er bare for at læse 20 linjer, som Mingo og jeg vil blive enige om, hvordan den skulle lyde, som illustration til den der. Den lyder sådan her. Til vores sølvbryllup sagde jeg til Vita, at jeg elsker hende. Foran børnene, foran alle gæsterne. Og jeg havde egentlig lovet mig selv, at jeg ville sige det hver dag fremover, men jeg kom fra det. Hans Fyrstenborg har milde øjne. Han smiler afvæbnende. Måske tænker vi begge på den nordjyske vandrehistorie om manden, der ved starten af ægteskabet siger til sin kone, at han elsker hende. Så er det sagt. Og han lover at sige til igen, hvis nu det går over. Men den slags macho bryder Hans Fyrstenborg sig egentlig ikke om. Jeg er bare fra en ordløs familie, når det gælder følelser. Ordene vender forkert hos mig. Det kan jeg godt være ked af nogle gange. Men jeg føler ikke, at kærligheden fylder mindre hos os. Vi ser hinanden i øjnene i stedet for lige at se. Men hvorfor skulle vi også sige det hver dag? Vi får det der til at køre, svarer Vita Fyrstenborg. Der flakser en engel igennem stuehuset. De har 6 børn og har været gift i 46 år. Hvis de nu har ligget søvnløse, har det ikke været på grund af kærlighedssorger. Så har det været noget med slægtsgården. Eller måske børnene. Ja, og nu, det er lidt akavet at sidde og læse op, men altså det, jeg synes bare, at de er et fint billede på, at dem, at de er derude, altså de bor derude, og de er derude. Jamen det, altså,
Det er nemlig et super fint billede på, altså hvor forskelligt det er. Altså, og vi har jo også en, altså vi har også en Stig Møller fra Jagtvej, en gammel hippie. Står lige der. Han står lige her. Og altså. Hvor gammel er han? Ja, han er nok 75 nu, er mit bedste bud. Og dem, der tror, at der kun er sikke en dejlig dag, det er i dag i ham, de tager voldsomt forkert. Fordi der fik vi endnu en oplevelse, vil jeg sige, og måske i virkeligheden mest dig. Ja. Du var en anelse. Skeptisk. Ja, du var skeptisk fra starten, og let og chokeret, da vi gik derfra. Ja, det må man sige. Ja. Men altså bare lige for at, fordi, ja, ja, det må man jo ikke sige. Men det her, det er Stig Møllers computer. Og dem, der har en lille smule Mac-forstand, de ved, at det er en ældre sag. Men den fungerer, og han kører med et uhørt gammelt program. Jeg var slet ikke klar over, at det overhovedet var muligt at gøre det. Det er tilbage til fremtiden. Ja, men det er helt gak. Altså, han kunne lige så godt være blevet hentet af Doc selv. Altså, den er helt vild. Og så står Buddha bare sådan stille og roligt ovenpå. Og, jamen altså, det fungerer. Jeg siger det bare. Og så har han i øvrigt en mening eller to om kærlighed. Ja, man kan sige, og det der var med Stig Møller, er, at man netop i 2020 godt kunne frygte, at den samtale, vi havde med ham, ville blive opfattet forkert, fordi han gør opmærksom på ret hurtigt, at kvinder over 27 år, de er fine, men de er ikke interessante for ham, sådan, hvad skal man sige, driftsmæssigt. Er det der, vi er? Og, er du tilbage i landmandssprog nu? Ja. Og det er jo ret, og det er ikke disrespekt nogen steder, det er bare en følelse, han har, at han har aldrig haft en kæreste, der er over 27 år, fordi han synes ikke kvinder, og nu siger jeg det bare, men det skal virkelig forstås rigtigt, ikke er så interessante, når de begynder at skal have børn. Der er det ligesom om Stig Møller, der er han væk. Men til gengæld elsker han stadigvæk de kvinder, som han møder 50 år efter, fordi der er en grundkarma, og der er en karmisk orden, han ligesom har været en del af. Men han vil bare rigtig gerne vågne op alene om søndagen. Ja, og ikke ligge med en, der pruster. Nej, eller han selv pruster. Ja, når han skal ud og tisse. Hvordan var det for dig? Nå. Eller hvordan var mødet med Stig Møller? Jamen, altså, det var fuldstændig for fedt. Altså, det, jeg havde håbet så meget på, at du ved, vi ville få sådan en på siden af hovedet. Og vi fik jo på begge sider, ja, tænker jeg. Altså, vi blev, det var håndmadder. Ja, det var håndmadder. Og jeg vidste godt, at han ikke var typen, der ville æge os med hårene. Altså, det var helt klar over. Og jeg var også godt klar over, at han forlangte. Altså, hvis vi bare var kommet og sagt, nå Stig, hvad synes du så om det der parforhold, eller et eller andet? Okay, altså, så var han gået amok, ikke? Men du ved, altså, som det skred frem, blev det bare dybere og dybere. Og man kunne mærke, at det pludselig så interesserede det også ham. Ja. Og jeg har bare set nogle programmer, hvor det er blevet for kedeligt for ham, og så bliver det slemt at være. Så kan han finde på at gå? Ja, han kan finde på mange ting. Jeg synes, det var det fantastiske sidekick med Stig Møller, at han rent faktisk er fra den tid, hvor han har været, ikke wingman, men han har været bedste venner med Kim Larsen. Og så rykker vi jo alle sammen lidt tættere på bordet, fordi det viser sig rent faktisk også, at Stig Møller er en kæmpe del af den aktie, af den aktiekapital, der hedder pladen Værsgo, der bliver lavet i 72 eller 73, hvor Stig Møller er blevet smidt ud af Kylle, tror vi nok, en af hans kærester, og så rykker han over til Stig Møller sammen med Thomas Grue og... Nej, så rykker han over til Kim Larsen. Ja, over til Kim Larsen, undskyld, hvor Thomas Grue kommer til bordet også, og en mere. Ja. Er det ikke, hvad hedder det, forfatteren? Nej, det er ikke Mogens Mogensen, han kommer for senere. Men der materialiserer Værsgo sig, altså på et leje af de mest vanvittige akkorder, som bliver båret til bordet. Ja, og hvor Stig lærer Kim en masse på guitar. Og... Fordi Kim Larsen må ikke spille guitar i Gasolin på det tidspunkt. Nej, I kan godt mærke, at vi har været på vej ned ad vejen der. Dengang var der også alle mulige regler. Ja, det er det. Nå, men det var sådan, altså det var det der vingesus at sidde inde i en, det kan vi jo godt sige i den her lukkede kreds. Det var en lejlighed inde på Jagtvej. Det var det. Som var mørk.
Ja, fuldstændig. Ja. Og det var som at gå ind i en tidslomme. Ja, pludselig. Altså, det var helt sindssygt, ikke? Ja. Fordi man vil jo nok, altså, hvad har han boet der? Det var 30 år eller sådan noget, ja. Så han har boet der rigtig længe, ikke? Og lige når man går ind, så tænker man, nå, det er under ombygning. Men det var det bare overhovedet ikke. Det var lige præcis, som det skulle være. Og det var så fedt, altså. Jamen, det... Jamen, jeg den satte du. Ja. Spørgsmål her. Nu stiller jeg jo dig. Det er Kåre Kvist nu. Jeg kan mærke... Hvad for en af de fortællinger der? Det er Hanne Balser. Okay. Der spørger direkte, hvad for en har inspireret dig mest? Ikke, hvad for en du har været sådan mest. Nu er vi ude i inspireret. Inspireret? Jamen, det bliver jo sindssygt, at jeg hver eneste gang svarer. Jeg synes, alle... Jamen, jeg skal nok hjælpe dig. Ja, præcis. Jamen, altså... Jeg synes, den første... og jeg tager endnu en skitsebillede frem. Kjartan Arngrim fra Folkeklubben. Han er den første, vi laver. Vi er jo blevet enige om, at vi vil lave en bog, men så stopper det også der i en 3-6 måneder. Eller ja, der er lige lidt der. Ja, der er lige lidt, fordi vi siger ligesom til hinanden, at så det næste det må være, at vi skal finde en pilot. Og så møder jeg tilfældigvis Kjartan ude foran Vega til en Peter Sommer-koncert. Og der kan jeg pludselig høre min mund sige, Anders Akker og jeg, vi er i gang med et bogprojekt. Kunne du ikke tænke dig at være med? Hvortil han siger, vi laver ikke så meget i december og januar, I ringer bare. Og så skynder man at ringe til dig og sige, Anders, vi har en pilot. Ja. Det sagde jeg jo ikke til Kjartan. Men så ret hurtigt sagde du, okay, så giver vi det et skud. Og det her billede, vi så lige før, det er lavet, hvor vi også lavede interviewet, sådan er det jo som oftest, i et kolonihavehus på Amager, som er tabet sammen af to pølsevogne i virkeligheden. Men det fungerer godt, men danner voldsomme mængder af kondens, specielt i januar. Ikke? Det lukrerer du på? Det lukrerer jeg på, fordi det giver gode billeder. Til gengæld så måtte vi tænde gasovnen og alverdens ting. Men det, der skete, det var bare, at Kjartan rullede sig ud i kærlighedens navn. Ja, fordi det var ikke tilfældigt. Vi troede, vi mødte en mand, som måske ville bare modtage nogle spørgsmål, og så skulle vi hjem igen. Men han havde forberedt sig og ender med at rykke os rundt i en historie, der både har Albert Camus og hans meget fine forældre i Risskov med, og ønskede om at finde en varm kendt. Kim Larsen er med i historien også. Kim Larsen også. Og så ikke mindst hans mormor og morfar, elskede mormor og morfar, som bor i Nyborg, og som ikke er mere. Det kan vi jo sige. Det kan vi. Og det er en del af det dramatiske højdepunkt i historien. Det er, at de ikke er mere. Og det er i kærlighedens navn. Kåre Kvist, han kigger ned. Kåre Kvist. Der bliver spurgt, tænk, hvis Kåre Kvist ender med at sende en faktura på det her. Ja, det er, fordi hans navn er blevet brugt så meget. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Så skal vi have redaktøren igen. Der bliver spurgt her, om der er den... Det er nok til mig, der bliver spurgt, er der en væsentlig forskel i at lave... Det er Ditte Marie Birk. Hun sidder i Hjørring. Hvordan det er at lave en bog i forhold til at lave tv. Og, ja, det må være til dig. Ja, den tager jeg. Du kan godt læne dig tilbage nu. Jeg kan helt op. Jamen, det... Altså... Det er der jo selvfølgelig, og jeg... Jeg synes også, at jeg har fundet ud af, at det der med at skrive på den måde, at det skal man dele ned med, eller det har jeg kæmpe respekt for, og derfor har jeg også haft travlt med nogle steder at sige, at jeg ikke er forfatter. Fordi de skal kunne noget helt særligt, og fordi det er kunst at lave fiktion og skabe en fortælling ud af ingenting, hvor man kan sige, at kærlighed her, det er primært håndværk eller journalistik. Og jeg vil sige, at for et år siden, hvor vi gik i gang, at der var jo også presset af at skulle se, om man kunne få det til at hænge sammen med en bog. Men for at svare på, at det er en lang indskudssætning jo. Det er det, du kan. Og jeg kommer tilbage til det nu, fordi nu kommer omsamsled til grundled. Åh oh, nej. Og der kommer hensynsled. Og så, nej, så kommer svaret. Og det er, at... der er noget fint ved at have tiden. Nogle gange, da vi var på Island og ved Tina Dickow og Helge Jonsson, sad vi jo 2 gange 7-8 timer og snakkede sammen. Og det gjorde vi også med nogle af de andre medvirkende. Og det er afgørende i forhold til tv nogle gange. Det er taget af... Hvem har taget det egentlig?
Det er en af mine venner. Det er Kåre Kvist. Det er Kåre Kvist, der har taget det der. Det er lidt mærkeligt. Han er med mange steder. Ja, han har altså været med. Men det er taget lige uden for deres helt vanvittige landsted i på Island. Men det er klart en psykologisk, det er det, jeg vil frem til, ja, følelse, at når man kommer hjem med virkelig mange notater, at så er man ikke stresset af på den måde og skal møde en klipper og en tilrettelægger, og at den skal i grafik, og den skal i alt muligt. Du har rent faktisk muligheden for at transkribere og få hjælp til det en gang imellem din datter. Og så sætter ned og læser notater igennem og hører det igennem, og så begynder at skrive. Så jeg synes, jeg har aldrig forestillet mig, at jeg skulle synes, at det var sjovt at skrive på den måde. Jamen, det har der været, altså det har der været, fra starten af har det ligesom været aftalen, at vi må ikke gå på kompromis med nogen ting, og vi vil gøre det så godt, vi overhovedet kan. Og kvæg det, så er det klart, at jævnfør du har siddet og skrevet, og jeg har fundet billeder, og vi har sat det op, og vi har jo hele tiden skubbet rundt på det, og så har vi jo sendt det til København en gang imellem til Politikken, og så har vi fået noget nyt at vide. Så har Kim Hundevært skrevet tilbage. Nej, det går ikke, det der. Ja, og så har han kigget over på Ulla og sagt... Nej, det går heller ikke. Og så har de sagt, har du noget på Kåre Kvist? Ja, ja, kender min anden, der kan tage over. Ej, de har da faktisk været søde ved os, synes jeg. Ja. Her er Carina Lindberg Madsen. Hun skriver, hvorfor kærlighed? Selvom det er livsvigtigt, så ville jeg have forventet en rejsebog, eller en bog om fodbold, eller musik fra dig. Det korte svar, det er der andet? Ja. Og det var meget sjovt. Den anden dag var der en... var det i en boghandel, der var en kvinde, der sagde til os, at hun synes det var et super... Eller ikke super, det var et feminint emne. Altså, at vi har lavet en bog om kærlighed. Og det er sjovt, det har jeg slet ikke... Altså, det har jeg ikke tænkt på som sådan. Men jeg forstår godt, hvad det er, hun mener. At det typisk måske nogle gange vil være en kvinde, der sådan tager på tur rundt i Danmark, som vi nu har gjort, og lede efter de her historier. Men jeg tror, at både det, du har lavet, og måske det tv, jeg har lavet, det kredser tit om relationer, og det, der holder os sammen og skiller os ad. Og nu vil jeg lige sige, at jeg synes nok fodbold og musik, det er tæt på kærlighed. Og jeg har jo stadigvæk min kæphest en gang om at lave en historie om en argentinsk midtbanespiller. Jamen, det er der også lige ved at lykkes. Hvad? Som hedder hvad? Som hedder Redondo. Fernando Redondo. Ja, men altså, der kan du se. Fandondo. Fandondo. Fantomet Fandondo. Ja, og ham vil jeg gerne lave på et tidspunkt, men jeg ved også godt, det er relativt smalt nok. Men jeg tror, det ville være fede billeder, fordi han er virkelig pæn. Men han har spillet en rigtig god kamp, er det ikke det, er det ikke, ej, du siger? Ej, stop det der. Han spiller på et tidspunkt en kongekamp over på Old Trafford mod mit hold for Real Madrid, hvor han laver tunnel på den mest irriterende nordmand i hele verden, Henning Berg. Så hans knæ fortsat klapper, og så smider han den ind til Raúl González, Thomas Helmis favorit. Nå, og så scorer de, og derfor... Nå, men du er nok nødt til at lave den bog. Ja, den bog kommer. Men Ditte, eller hvem det var, der spurgte, nej, det var Jorden. Jeg synes, at det ligger så fint materialet imellem to, der skal være sammen eller ikke være sammen, af den ene eller den anden grund. Og jeg synes også, at i den her lille bog, hvor vi jo egentlig bare gør det, som alle ville kunne gøre, gå ned ad en gade og gå ind i de hus, vi lever i, og prøve at beskrive dem, vi er, at det beviser, at vi, shit man, vi lever nogle både helt almindelige, fine liv, kærlighedsliv, men vi lever altså også nogle gange nogle sindssyge forhold, hvor vi skal overkomme de mest vanvittige ting, og det vil så jo sige, når hende der mente, det var super feminint og sådan noget, at det, jeg egentlig synes, der er tilbage, eller ikke tilbage, men det, der er med en tilfældig bog, det er, der er faktisk også en masse håb i den. Ja, rigtig meget. Fordi at de fleste egentlig, i hvert fald i den her, i anden, nogle gange i første, vi tager hans første forsøg. Den sad i første hug. De skulle lige til en kammeratskabsaften i Herning. Ja, men så var den der også. Så var den der også. Men alle de fleste andre par har været ude i sådan anden og tredje runde, tidligt eller sent. Og det har ikke gjort dem dårligere som par, tænker jeg. Nej, absolut. Jeg kan lige se Anders Jørgen, han står derovre også. Ja, han er jo en lokal mand, som har boet i London i rigtig mange 40 år. I 40 år.
Og vokset op i Ringkøbing, er det korrekt? Yep. Og så til London. Og så kom han tilbage til Ringkøbing sammen med sin kæreste Donald for at finde fred, han har sagt, og ja, og nyde de sidste år. Og Donald er desværre ikke til mere. Nej, han døde for 6 år siden. Han døde for 6 år siden. Og det billede, der er taget ude på hans yndlingsrestaurant? I særdeleshed. Altså i den grad hans yndlingsrestaurant. Og der er altså også kommet, altså, eller jeg synes, der er kommet en fin historie ud af Lars Jørgen. Og han, altså han er en mand med principper, men sikke en kærlighedshistorie. Han også ruller ud for os. Altså. Ja, også fordi at han, hvad skal man sige, han er en mand, som ret tidligt, da han voksede op i Ringkøbing, finder ud af, at hans følelser går i retningen af drenge og mænd. Og det håndterer han så på altså den stolteste måde. Og da han tager Donald, sin mand, med tilbage til Vestjylland, og faktisk flytter ud til havet, ikke til Ringkøbing, men ud til Søndervig, i Klikud, der bliver han også bare en mand, der ligesom lægger det hele ovenpå, og i hvert fald, synes jeg, kan fortælle noget om, hvad han har investeret, hvad de har investeret i et parforhold. Jamen også, at man, altså, han synes jo, det var svært her i Ringkøbing, men altså, på det tidspunkt, hvor de flytter til London, der er det jo ulovligt at være homoseksuel. Altså, ja. Man skal rulle gardiner og trække gardinerne for. Ja, de mødes i Hyde Park, ikke? Jo. Og det, jamen altså, ja, det ved jeg ikke. Men jeg synes, det er, jeg vidste ikke. Altså, jeg vidste ikke, at man blev jagtet af bobbier i London på det tidspunkt. Altså, så er det jo heller ikke længere tid siden. Det er det. Det er jo det, der er så vanvittigt, ikke? Jeg kigger lige, altså, en tråden en sidste gang, og kigger på, om der er nogen, der skal på den måde Mens spørge. Du kigger, ja, skal jeg så vise et billede af en supermodel? Ja. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Pernille? Pernille? Nej, René Toft Simonsen. Jamen, vi har mange supermodeller. Ja, det vil jeg sige. Men René Toft Simonsen er nemlig også med. Ja. Og hun mødte os i smækbukser. Og hvid t-shirt på Helgenes. På Helgenes. Og hvid t-shirt. Og var super cool. Og så fik vi det her billede i kassen af hende, blandt andet. Og ja, det er lige før, selvom at det er skudt fra ryggen, at man kan mærke katteøjnene og gangen på vej ud af billedet. Der er en her, som gerne vil vide, om man på den måde så kommer klogere ud af den. Nu er det også snart på tide. Det må være dig. Ved det. Nå. Jo, men om det der med, om der er en, fordi det kan vi jo sige, det er jo ikke en selvhjælpsbog, men der bliver bare spurgt til, om vi, bare lige os to ydmyge folk, om vi synes, at vi har lært noget af den her tur rundt til 20 helt forskellige historier. Altså, uden tvivl. Nu er jeg mere anmeldt igen. Nej. Men altså, en af de ting, som jeg blev helt vildt, altså bare glad for, tror jeg, altså det var op på Island med Tina og Helgi. Fordi Tina, hun siger på et tidspunkt, at fordi når man sådan er flere år sammen, så begynder man jo at tage lidt af hinanden og blive lidt måske som hinanden og sådan noget. Og det er jo ellers super umoderne, ikke? Ja. I den her verden. Man skal helst være sig selv og cool og alt muligt. Men Tina Dikov, hun siger bare, prøv at høre, Helgi, jeg er sgu ligeglad med at blive ligesom dig. Jeg vil bare gerne have et godt liv. Det synes jeg bare var så fedt sagt, altså, du ved. Fordi er det i virkeligheden nogle gange, måske ofte, et spørgsmål om at give lidt slip på alle sine millimeter demokratier og pointsystemer og kontier, og jeg ved ikke, hvad der er derude. Men tænk nu, hvis man bare vågnede og drejede sig om på siden, og så kiggede over på den, som man nu enten er i ægteskab med, eller sammen med, eller et eller andet, og tænkte, alt det gode. Det er en svær en, men det kan lykkes, tror jeg. Du er on a roll lige nu. Det er jo... Det er jo fredag. Det er dybt. Det er jo fredag. Ja. Så kører jeg mig derhen. Det er jo, når Kåre ikke kan være her. Ja, Kåre han er her. Kåre er her, jo. Når Kåre er iblandt os.